De første 3 kapitler af Markus evangeliet har virkelig præsenteret os for, hvad der var på færde rundt omkring Jesus. Vi har set, hvordan et møde med ham, det føder bare en reaktion. Enten så bliver folk afvisende, eller også så bliver de vilde af begejstring. Og da afvisningen tager til hen igennem kapitlerne, så til sidst selv Jesu familie afviser ham, så kunne man måske tro, at Jesus han tager det lidt med ro, sætter farten lidt ned. Men som vi skal se nu, så er det langt fra tilfældet. I kapitel 4 der er det som om, at Jesus genstarter sit projekt. Han trækker sig lidt væk fra Kapernaum og ned til søen og begynder på en ny runde. Og den runde kommer bare til at springe endnu flere grænser. Grænsesprængeri kunne faktisk være en overskrift for det, vi skal se nu. Og Jesus begynder med at fortælle en historie. Og jeg tænker, der er noget fantastisk over historier. Der er bare altid plads til en historie mere. Og Jesus bruger lignelsen til at fortælle noget dybt, en dyb sandhed om det Guds rige, han forkynder, om det Guds nærhed og nærvær, som i virkeligheden er rammen om det, han vil. Og den vigtigste lignelse er den første af dem, det er den længste og den eneste, som Jesus udlægger bagefter, nemlig lignelsen om sædemanden. Og der sker et skift i lignelsen, sådan at det ikke kommer til at handle om sædemanden, som det jo ellers begynder med, men det kommer til at handle om modtagelsen. Fordi sædemanden, han sår sin sæd overalt, så det er ikke ham, der er problemet. Han er ikke nærig. Han sår den i alle typer af jord. Det spørgsmål, der står tilbage, som vi læser os igennem lignelsen, det er, hvor er den gode jord? Og de jøder, der har hørt det, de har uden tvivl tænkt, jamen, vi er jo den gode jord. Sædemanden, landmanden, det er jo Gud, det kender vi fra det gamle testamente. Vi er den gode jord. Men spørgsmålet er, hvem er i virkeligheden den gode jord? Det er det spørgsmål, som for alvor kommer i fokus her i Markus evangeliet kapitel 4. Og Jesus han går faktisk helt til grænsen igen med sin provokation og trækker disciplene til side og siger, til jer er Guds riges hemmelighed givet. Det viser sig altså, at det Jesus rummer, det han vil fortælle om Guds rige, det kræver faktisk en ting. Det kræver, at man bliver disciple. Det kræver, at man kommer i følgeskab med ham. Jesus kunne afvises og blev afvist. Man er nødt til at komme tæt på ham, hvis man vil forstå, hvad det er, han siger.